dag. Jeg hedder Mark Hustrup, jeg er 51 år gammel, jeg er træner her i Korsør Amatør Boksklub. Det har været i, ja det er faktisk i 30 år. Ja, har det godt, så har jeg ikke været her i så mange år. Det er en fornøjelse at få unge mænd, drenge, og så udvikle dem op til, at de bliver gamle og dygtige. Og så præsterer de måske godt i fremtiden. Måske træner han havde flere trænere. Og han var, de var alle sammen gode og sympatiske, og man kunne lige at komme til træningen. Og det er trænerens skyld faktisk. Det er vigtigt, at træneren sørger for at blive ved. Hvad kan du tænke at være bokser? Jamen, jeg startede med at sige, skal vi tilbage til 1972, der så jeg olympiske lege i München. Og der blev jeg, synes jeg, det var fantastisk sport. Og så jeg det igen i 76 i Montreal. Og så sagde jeg, at jeg ville gå til boxing. Men det, den by, jeg var i, der var ikke nogen boxklub. Og så flyttede vi til Korsør, og det gjorde vi i 78. Og der var så en boxklub i Korsør. Men jeg startede først i 82. 81 startede jeg, lige 81. Vi sætter på regler for, hvornår man vil bokse. Altså, man skal være 11 år minimum, og nu må man maksimalt være 40 eller 41. Så er der regler også. De professionelle, de må bokse til, at de ikke vil mere. Det vil sige, at de må gerne være 48 eller 50. Det er sjældent, de er det, men der er nogen af det. Når man er under 18 år, så skal man have hjælp på. Og kvinderne skal også have hjælp på. Og det har det været, faktisk har det været sådan, at alle skulle hjælpe på som amatørbokser, men det her er IBA, det er så verdensforbundet, de har så besluttet, at man skal fjerne hjælp fra senior, altså mænd. Dem, der er mænd, ikke? Og det er dem, der er over 18 år. Det er mænd. De kan bokse uden hjælp. Hvor lang tid var en kamp? Altså, det er også afhængigt af, hvor gammel man er. Eller? Så når man er senior, det er både mænd og kvinder, så er det 3 gange 3 minutter. Og det er meget, meget hårdt. Det kan man rigtig forestille sig, om det er det. Og når man er under 18 år, så hedder det, nej, under 16 år, så hedder det 3 gange 2. Og er du under 15 år, så er det 3 gange 1,5 minutter. Og det gælder både for drenge og piger. Ja. Tak for, at vi måtte interviewe.